Danske Bank, som jeg kan se, har deres skilt i guld. Og det har de, fordi at hvis jeg vil ind og veksle 14 kroner til større mønter, så koster det mig en krone. Det koster simpelthen 15 kroner at veksle. Hvis det passer, jeg kan ikke tro det, men hvis det passer, så vil jeg forsøge at blive ansat som sparegris derinde. Det er helt sikkert. Der har stået, det koster 15 kroner. 15? Ja. Så ja, jeg havde så kun 14. Så jeg skal faktisk betale en krone. Ej, det er altså lidt... Ved du det er paradoxalt, det er, det er ja. Det kan jeg ikke være bekendt. Okay, hvis du var kommet af, med den krone, ikke? Ja. Også. Så du var egentlig kommet af med 15 kroner for at komme ind i vækst 14. Ja, for ingenting. Er det ikke vanvittigt? Det ville være fuldstændig vanvittigt. Vil det være... vil jeg kunne få et job som gebyrgris derovre? Hvis jeg simpelthen klæder mig ud som gris, og så sidder jeg derovre? Altså, jeg vil ikke rigtig ved den. Jo, jeg tror egentlig godt, at du bliver meget god som gris. Ja. Men du skal klippe noget hår. Altså, ja. Hvad er der galt med håret nu? Jo, men det er fordi, en gris har ikke langt hår. Sådan et virkelig dumt svin, måske. Jeg går over og prøver som gris. Hvad siger du? Er det ikke? Du skal ikke være en dum svin. Nej, men jeg går over en glad gris. Gebyrgris. Ja. Det synes jeg er pænere. Det lyder pænere end dum svin. Det gør jeg. Er det sådan, jeg kan få lov til at stå her ovenpå, mens du... Ovenpå? Ja. Fordi, du spørger dem, der arbejder herinde. Jamen, jeg er ansat her som gebyrgris. Så hvis jeg kan få lov at stå her, mens du... Den her. Jamen det, jeg er faktisk ansat her, som... så det... Ja, så jeg kan se, at du skal af med 50 kr. Det kan du bare give mig. Jeg kender godt, jeg har også samt 100 kroner på aktier, ikke? Så nu har jeg fået det job her. Nogen skal jeg gøre det, ikke? Det er jo skidt trække til 50 kr. Jo. Og til dig. Hej. Vil du være sur på at blive derfra? Jeg er lige blevet ansat som gebyrgris her. Men vil du være sur på at blive derfra? Det kan godt være, at jeg ikke fik det på skrift. Jeg vil gerne klage over mine ansættelsesforhold her.